Oplever I problemer med at finde sponsorer? At finde ud af, hvad I har at tilbyde en sponsor? At præsentere et professionelt sponsoroplæg? Med sponsordb.dk får I hjælp til at sammensætte jeres eget sponsoroplæg, som efterfølgende bliver synligt for potentielle sponsorer. Alt sammen fra kun 199 kroner per måned. Fra forsiden har virksomheder mulighed for at søge efter mulige sponsorudbydere. Med andre ord, med en profil på sponsordb.dk har I mulighed for at blive fundet af potentielle sponsorer. Matcher I virksomhedens søgning, vil I dukke op på resultatlisten, hvorfra der kan klikkes videre ind på jeres sponsorprofil. Profilskabelonen er skræddersyet med henblik på at tiltrække sponsorer, og I skal derfor blot tilføje jeres unikke indhold. Profilens kerneområde er selve sponsorpakkerne, hvor I har mulighed for at sammensætte og fremvise, hvad I har at tilbyde en potentiel sponsor. Noget, som får stadig større betydning for virksomhedernes vilje til at sponsorere. Det er også her rigtig mange idrætsforeninger og sportsklubber støder på store udfordringer. Derfor har sponsordb.dk indgået et samarbejde med et sponsorbureau, som løbende vil komme med tips og rådgivning til jeres daglige sponsorarbejde. Alle disse tips bliver samlet i en database, som frit kan tilgås af medlemmer af sponsordb.dk. I har nu et professionelt sponsormateriale, I aktivt kan gøre brug af, når I kontakter virksomheder med henblik på at indgå sponsoraftaler. For at sprede kendskabet mest muligt, vil det være oplagt at få jeres medlemmer til at dele sponsorprofilen på sociale medier, som blandt andet Facebook. God fornøjelse med sponsorarbejdet.